Ja, der skyder deroppe fra. Ja, jeg løber op til roden deroppe. Ja, jeg bliver skudt efter. Den retning. Lige ud fra jer. Kl. 12. Prøv at spotte ham, jeg ser en. Ja. Holy fuck. Det kan jeg ikke, det her. Ja. Kom. Jeg sidder inde ved forhindringen derovre. Og jeg kan se ham. Sådan, han ned! Fantastisk. Han ned! En ned, der er en tilbage! En mere derovre! Fuck, det ligger sgu egentlig her. En mere ned foran os! Så finder jeg godt. Ja. Kigger lige op.